Hallo. Hvad laver du her? Vil du købe den billig mand? Kun 2 kroner. Sergeant Bundgaard? Ja. Hvad foregår der? Hvad skal du, Lolland? Planen var faktisk at sætte en stilling op her, men vi havde ikke taget højde for de lokale til strømmer til, som om det var det årlige dyreskue. De nægter at tage hjem. Hvordan gik det ved Lundtoftbjerg? Vi holdt ikke længe. Nogle tab? En mand. Golly. Har de hørt, at der ikke kommer forstærkninger? Nej, det har jeg ikke. Hverken Haderslev eller Sønderborg? Nej. Hvad hedder ordren så nu? Vi etablerer en ny forsvarslinje. Hvad hedder det? Jamen, Haderslev, det giver ikke nogen mening. En forsvarslinje så langt op i landet har ikke nogen effekt. Og sådan lød ordren her, sergeant. Jeg er ikke i sinde at ofre mine mænd for en kamp, der er tabt på forhånd. Samt deres mænd og ryk mod Haderslev. Er det forstået? Er det forstået? Det er forstået. Må jeg ikke se, hvad de har her? Ja. Hvor er de fundet fra? Tyske flyver har kastet dem ned over vores hele morgen. Ja, det gælder. Det er kundernat. Tyske fly, de har smidt dem hen over hele området. Opråb. Til Danmarks soldater og Danmarks folk. En opfordring om ikke at gøre modstand. På norsk. Stilling! Væk fra vejen! Hvor er de der børn væk, Ezra? Altså, grundlønne! Hvad er ordren? Tone inden, hvor I kyggevejret op! Jeg ved! Fortøjt begynder på folkevejen! Jeg ved! Hvor er de her? Væk! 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 Kom nu! Jeg ved. Kom nu, kom så op alle sammen. Ja. Kom nu. Hold op.